John Mogensen, du er chefflyredder ved Nordkystens Livredningstjeneste, og jeg har fået sat dig stævn hernede ved Gilleleje Havn. Vi er jo sådan set i midten af juni måned, men for at sige det pænt, så er det ikke ligefrem sådan super sommerligt vejr. Hvordan ser det ud på livredningsarbejdet lige for tiden? Jamen, vi har åbnet 3 strande i weekenderne, og så Furesøbad er der på hverdagen også, men det er jo ikke de store besøgstal. Vi er glade for, at vi havde mulighed for at åbne i maj måned, i de der rigtig gode weekender, der var der. Vi var også rigtig glade for, at vi havde åbnet den første weekend, hvor vi har hævet 17 mennesker ud af hullerne på Nordkysten. Så på den måde har det virket godt. Lige nu giver det måske ikke helt lige så meget mening, at vi sidder derude, men det må vi lige snakke med vores politikere om, når sæsonen er slut. Det er svært at lave om midt i det hele. Ja, fordi en ting er jo planlægningen ved skrivebordet, og så det andet, det er jo så virkeligheden, når man kigger ud. Fordi det blæser, det er 12-15 grader varmt, det er i hvert fald ikke sommervejr, og der er ikke et øje på stranden. Hvad laver en livredder egentlig så? Jamen altså, når man er chef for livredderen, så kan man sagtens få tiden til at gå, fordi det er kontorarbejde. Vores egne livredder, de benytter lejligheden til at blive bedre til at bruge deres færdigheder. Det vil sige, at de bruger deres sport, de øver som redningstorpedo. Vi sender nogle folk ud og øver første hjælp med dem. Så det er ikke ren spild af energi, de sidder derude. Men der er også grænser for, at man kan stå 16 timer på en weekend og lære første hjælp. Så sidder den usædvanligt godt fast. Så har man i hvert fald styr på det. Ja, det, hvis man ikke har det der, så skal man ikke arbejde for mig. Men du siger jo allerede, at selvom jeg vil håbe en påstand, at sæsonen ikke engang rigtig er startet, så har jeg været ude og pille 17 mennesker op af hestehuller. Ja. Altså, der er et meget simpelt spørgsmål, det er bare, lærer de det aldrig? Det er ligesom om, at hver sommer er et nyt liv for folk. Vi kan simpelthen ikke huske fra den ene sommer til den næste. Og så blev vi ramt af allerede meget tidligt, så ramte vandtemperaturen de der 19-20 grader, hvor vandet var varmt. Og der var en let vind fra vest og nordvest. Og det betyder, at selvom der ikke er særlig meget vind, så kommer der rigtig meget strøm omkring de her bølgebrydere og høfter, vi har på Nordkysten. Og det glemmer folk. De ville sandsynligvis, hvis bølgerne var 3 meter høje, så ville de aldrig gå ud. Men det der med, at de er en halv meter høje, så det kan jeg godt klare. Nej, det kan du ikke, og hvis du har børn med, så kan du slet ikke. Ja, fordi det er jo, altså vi kender jo alle sammen det her berømte hestehul ved Hornbæk. Det er jo både kendt og berygtet, og der er flag op og alt muligt. Og alligevel fikser folk jo i. Men hvor er det egentlig ellers, der også er de her luskede hestehuller? Jamen, altså de steder, vi med sikkerhed ved, at folk kommer til skade, det er ved den gamle mole i Råleje, T-molen deroppe. Så er det i Tisvildeleje, lige foran kiosken. Så er det Hundested, og her hvor vi trak rigtig mange op i weekenden, det var så Liseleje ved bølgebryderne, der er derude. Så er der sådan nogle steder, hvor vi ikke har livredder på, som Markvænget, altså nede ved Heatherhill. Og der skal man simpelthen bare tænke, prøv at høre, hvis der er store sten i nærheden, så lad være med at bade der. Og hvis du vælger at bade, så bad på læsiden af dem, ikke på lufsiden. Det vil sige der, hvor bølgerne slår ind imod. Så det er simpelthen et... Det er sådan lidt ligesom om, at vi lærer det ikke, og når vi har lært det, så glemmer vi det igen. Ja, det er jo derfor, mænd over 50, vi bliver sådan nogle knævende nogen, fordi nu synes vi, at vi har sagt det nok gange, nu må folk forstå det. Men det kommer nok ikke til at ske, og vi skal bare være lidt mere tålmodige og lidt mere smilende, og vores badegæster skal være bedre til at lige komme over og hilse på og sige goddag. Og hvad skal jeg passe på i dag? Det ville være en kæmpe hjælp. Ja. Nu er der så det, der er jo ikke så super mange livredningsposter oppe på nuværende tidspunkt. Men hvis man nu gerne vil gå sikkert i vandet, hvor kan man så gøre det henne? Jamen lige nu er der faktisk kun i weekenderne, og det er Hornbæk, og det er Tisvildeleje, og det er Liseleje. Og så på hverdagen har vi så Furesøbad med, fordi de har rigtig mange skoleklasser, der tager på stranden. Okay. Nu er det så her Gilleleje Havn. Vi står lige på den anden side på det, der hedder Østmolen. Og der er jo en dejlig, stor, lækker badebro, som stormen ikke har haft held til at kværne den her omgang. Når man nu hopper i vandet, kan man, for de her badebroer her, kan man bare gøre det sådan relativt sikkert?
Jeg plejer jo altid at sige, at Gilei, det er verdens heldigste mennesker. De burde alle sammen køre rundt i kørestol herop, fordi der er simpelthen så mange unge mennesker, der springer på hovedet på lavt vand, og faktisk ikke nogen, der kommer til skade. Men man skal bare huske, når man gør det, springer på hovedet på lavt vand, så er der faktisk en risiko. Jo flere gange man gør det, jo større er chancen faktisk for, at der sker noget alvorligt. Så lad nu være med at springe på hovedet ned fra badebro af. Det er rigtig skidt. Også hvis folk kan svømme ned under dem, så kommer der lige pludselig en ud under dig, når du tager tilløb. Så er det både dig og ham, der kommer til skade. Det er ikke forbudt at tænke sig om. Det er heller ikke forbudt at prikke sin kammerat på skulderen og sige, ved du hvad, det er en dårlig idé. Og så skal vi faktisk være taknemmelige for, at der er nogen, der vil sige det, i stedet for at blive skidesure over, at der er nogen, der siger det. Ja. Så er der så den her, vi kan have lov til at håbe på, de næste 8 dage i DMI's udsigt, ja, den er jævnt kedelig. Men så skulle det for pokker, der også ganske snart gå hen og blive sommer. Og sommer, det medfører jo altid noget med alkohol. Hvordan er det nu det med at hoppe i vandet og så alkohol? Der er faktisk ikke rigtig noget godt tidspunkt at drikke alkohol i nærheden af vandet. Hverken om man skal bade eller man bare skal gå langs molen. Lad være med at, i hvert fald lad være med at være beruset, når I gør det. Og ude på stranden, hold alkoholen væk. Hold flasker og glas væk, fordi vi samler glasgård op, og vi samler folk op, der har trådt på de her glasgård. Det er nogle billige flasker. Jeg hader Smirnoff Ice og Bacardi Breezers og Corona, fordi deres flasker går meget hurtigere i stykker end alle andres. Så hold det nu væk fra stranden. Så får vi alle sammen en bedre oplevelse. Ja. Og nu netop de her forskellige former for alkoholiske drikke, de går gerne hånd i hånd med den berømte engangsgrill. Og nu man har fedtet sig ned på stranden her, man har måske ikke været i vandet, man har bare siddet og hygget. Og man har fyret op i en 2-3 af de der engangsgrille sammen med vennerne. Hvad gør man så bagefter? Tager man en ordentlig røvfuld sand og skovler henover, og så er det fint? Ja, det er jo en meget god måde, hvis man gerne vil have folk, der kommer til skade på dem. Men som udgangspunkt, så sørger man for at have med god afstand, så tager man lige en spand eller en plastikpose med vand, og så får man køle det sand ordentligt ned. Det bliver over 800 grader varmt, og det holder varmen til næste dag. Og hvert år er der nogen, der kommer til skade på de der. Man må gerne tage den med. Det er okay hyggeligt at grille på stranden. Hvis man ikke har noget og kan putte vand i, så er det bedre at lade grillen blive stående til næste dag. Så skal livet nok flytte den. Det er ikke vores opgave at fjerne affald på stranden, men det er vores opgave at sikre os, at folk ikke kommer til skade. Så skal vi nok hjælpe jer, og vi skal nok hælde en spand vand henover. Men det bedste er klart, tag den Netto-pose med, eller Rema 1000-pose, du bærer tingene ned med, gå ud i vandet, fyld med 10 liter vand, eller hvad den kan bære, og så hælde den ud, og husk, der kommer meget kraftig damp opad, så man skal ikke stå lige ovenover, når man gør det. Der kan man få sådan en lille forskrækkelse i hvert fald. Jamen, hvis du er tæt på, bliver du også skoldet der, ikke? Hvis ikke solen er nok, som nu endelig, der kom lige lidt der til os. Når nu vi forhåbentlig her om en sådan 8, 10, 12 dage kan begynde at bruge stranden, så kommer der nogle af de obligatoriske spørgsmål, og vi har jo haft dem op at vinde de sidste mange år efterhånden. Og det er jo forældre og børn på stranden. Hvad er den klassiske fejl, en forælder egentlig begår nede på stranden? Det er for meget tillid til deres børn. Man skal huske, at hvis man er med børnene på stranden, så det at holde øje med sine børn, det betyder, at de er inden for en armslængde fra dig. Så tror de, at de kan svømme, fordi de har gået til svømning i svømmehallen og svømmet 200 meter i 27 grader. Det er ikke at svømme. Det er sportens svømning. Fantastisk sport. Jeg har brugt rigtig meget tid i den. Færdighedens svømning, det er faktisk at kunne færdes herude og vandet er koldt, og bølgerne er store, og stadigvæk kunne svømme dig selv ind. Og måske ovenikøbet svømme godt nok, til du kan redde din kammerat. Og så er der jo så det her klassiske spørgsmål, og det er jo, forældre kommer hen til livredderskuret og stiller sig op og siger, hvornår kan jeg egentlig tillade mine børn at få lov til at bade alene, så jeg ikke behøver at slæbe mig selv ned på stranden?
Jamen, jeg plejer altid at sige, at det er en risikovurdering. Det kommer an på, hvor meget du holder af dem, fordi det er så cirka konsekvensen, at hvis vi ikke holder øje med vores børn, så risikerer vi, at de drukner. På et tidspunkt skal vi give slip på dem, men det er ikke, når de er 12, og det er heller ikke, når de er 13. Det er faktisk i min optik heller ikke, når de er 14 og 15, men det bliver nok lige der omkring 15, 17, 18, 38 for nogen. Kend dit barn, og så sig, hvis I siger nej, så sig til dem, det er fordi I holder af dem. Det kan de fleste godt håndtere. Ja, og når man nu kommer ned til stranden og kigger sig omkring, og livredskuret er der, og altså, der er jo nogle forskellige flag, man lige skal holde øje med. Hvordan er det nu lige, de fungerer med de flag der? Jamen, der er røde og gule flag. Det betyder, at det er det område, livredderen primært holder øje med. Vi kigger selvfølgelig også ud for det flag, men der er grænser for, hvor langt man kan kigge. Så hvis man lægger sig indenfor der, så er der større chance for, at man bliver reddet. Så har vi et rødt, gul og grønt flag i toppen, og det er en risiko. Så det grønne flag betyder lav risiko. Det betyder ikke ingen risiko, men lav risiko, fordi hvem som helst kan stadig komme til skade. Gult, det er mellemrisiko, det er vores yndlingsflag, det er når der har været kloakudslip og sådan nogle ting, og folk alligevel går ud og bader uden at spørge livredderen. Så sidder vi og tænker, at det lærer de nok, når de sidder på toilettet og læser om. Så har vi rødt flag, det betyder, at vi stærkt fraråder badning. Vi har ikke myndighed til at forbyde noget som helst. Men vi håber lidt, at når folk vælger at bade, når det er rødt flag, enten har de kontaktet livredderen, eller også går de et sted hen, hvor de ikke bringer andre mennesker i fare, når de skal reddes. Og det er jo lidt sådan et mantra, jeg kan huske, du har kommet med før, jo, hvor du bare har sagt, at hvis du endelig skal bryde de her regler, så gå hen og gør det et sted, hvor man ikke kan se det. Ja, og det lyder måske lidt moralsk forkert. Men det er jo sådan set rigtigt, at fordi du tager din frihed og udsætter dig selv for fare, så kommer du automatisk til at udsætte andre for fare. Og det er sgu ikke ok. Opfør dig ordentligt, ikke? Og med de ord, så vil jeg sige tak for snakken, og skal vi ikke sige, at vi prøver at ses igen, når solen skinner og badegæsterne de plasker? Vi er så meget klar. Tak skal du have.